Det her, det er vores trådløse headset-mikrofon. Med headset og sender, en modtager, som du ser her, med en strømforsyning med til. Og der er selvfølgelig også et XLR-kabel med til at sætte modtageren direkte i en mixer eller direkte i en højttaler, afhængigt af hvad du skal bruge den til. Du tilslutter headsettet til senderen, hvis ikke det allerede er gjort, når du modtager den. I senderen der sidder der også batterier. Skift dem, inden du skal bruge den. Du kan tilslutte den direkte bag i en højttaler. Vælg den nederste indgang, som jeg gør her, for så kan du nemt styre lydstyrken på mikrofonen, hvis du nu skal have noget musik til at spille samtidig. Hvis du gerne vil tilslutte en telefon eller en computer med afspilning af noget musik, så sætter du bare det lille medfølgende mini-jack-kabel i. Den anden ende af kablet skal selvfølgelig bare ind i din telefon eller din computer. Det er nemt, og nu kan du styre lydstyrken på musikken øverst og på mikrofonen nederst. Du vil formentlig gerne have lyden ud af 2 højttalere, når du bruger en mikrofon fra os. Se vores anden video med, hvordan du sætter højttalere op ved at gå ind og vælge den højttalerpakke, som du nu har lejet hos os. Så viser vi selvfølgelig, hvordan man sætter flere højttalere sammen.